vil jeg til make-up mig. Og jeg har en ansigtsmaske, og jeg har den her make-up ting. Der har sådan en børste. Vi vender lige tilbage lige om lidt. Og den her. Og den her læbepomade. Den her læbepomade ting. Sådan her. Og den dufter af slikkepind. Så har jeg det her creme. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget. Så har jeg den her, hvor der er alle mulige make-up i. Jeg kan lige prøve at åbne. Prøv at se, det her. Det er rigtig flot med glimmer i. Og så har jeg noget glimmer. En rigtig fin læbestift. Rigtig fin læbestift. Så noget, som der gør, at huden er helt brun. Når jeg har sådan nogle sår, så kan jeg lige få det sådan at det er helt hudfarve. Så har jeg endnu en make-up ting her. Sådan en her fin en. Og en make-up paste. Og så har jeg lidt af det her. Så jeg køber pink tema. Jeg tænker ikke lige, at jeg skal have ansigtsmaske på i dag. Det vil jeg ikke lige. Men det dufter af jordbær. Der er jordbær. Jeg prøver lige at putte lidt af det her på mig. Jeg glemte lige det vigtige. Jeg lige lånte den her i mig, for jeg kunne ikke finde min egen. Så fik jeg lige, jeg sætter jeg lige et andet sted. Så fik jeg lige sættet jeg et andet sted. Jeg ved ikke lige, hvordan man får den her lille ting åbnet, så jeg prøver lige at få den åbnet med en saks eller noget. Jeg fik den lige åbnet med den her saks, for den sidder så godt fast. Så stod den der. Den er så sød. Jeg skal bare lige ikke bruge den lige nu, så jeg pakker den lige ned igen. Så, ned med den. Jeg vender lige tilbage, så jeg håber også, at den her prop på, jeg godt kan få den af igen. Så den nu får godt fast. Jeg tror også, at den får godt fast, så bruger jeg bare en træk. Jeg kom lige til at putte det her låg et eller andet mærkeligt sted her. Jeg kom lige sådan, at gøre sådan her, og så, piu! Den røg her sted. Den var lige ledet en lille bitte smule. Og den må jeg lige lede efter bagved. Det er jo fint nok uden prop til den her åbenbart. Nu tabte jeg også den. Nå, lad os komme i gang. Vi skal bruge den her lille ting. Hvis jeg lige kan få den åbnet. Jeg fik den endelig åbnet nogensinde. Så skal jeg bare lige have lidt makeup på. Jeg putter et eller andet creme her på. Så må jeg se, om jeg kan finde ud af det her. Det tror jeg ikke. Så må jeg lige se. Det er en mærkelig creme. Det er dejligt. Det skal jeg lige have på, inden jeg bruger den der anden en. Det vender lige tilbage. Så fik jeg lige smadret det ud over hovedet. Jeg er ikke sikker, at man lige kan se det. Men ja, jeg fik det godt. Nu skal jeg bare have noget andet på den her. Jeg skal have den her ting på mig nu. Lige se, hvad det er. Det er en læbestift. Okay, så putter jeg bare lige den her på. Jeg vender lige tilbage. Jeg kom lige til at brække den. Det var ikke lige så godt, det der. Jeg prøver lige at ryste den lidt, så den lige sidder lidt bedre fast. Jeg tror muligvis bare, at jeg skal smøre den her læbestift ud i hovedet af mig. Nu tror jeg bare lige, at jeg skal bruge den her, så bare lige. Jeg lukkede lige døren, så man ikke kunne høre den der dumme støvsuger i baggrunden. Det kan man nok godt stadig. Jeg tror bare lige, jeg skal gøre sådan her. Og lige sådan der.
Der er de væk. Tak for den. Se, hvordan den er blevet. Det ser da godt ud. Så mangler jeg bare det sidste. Eller måske lidt mere. Jeg tror lige, jeg skal lidt mere af det der creme om på den her, så jeg lige kan gøre lidt mere. Skriv lige i kommentarfeltet, hvis I ved, hvad det her er for noget creme, for jeg ved det ikke. Jeg har bare købt det. Ej, nu kommer der et hår på. Jeg tabte. Det var lidt meget creme. Jeg tror måske faktisk, det er håndcreme, men jeg bruger det bare til makeup. Så prøver jeg bare lige at putte noget der på igen. Jeg håber ikke, det udlægger noget, det jeg har fået på. Så er det jo. Jeg smager det bare lige lidt ud. Det hjælper. Jeg skal nok lige få det her ordnet, så vender jeg lige tilbage. Jeg tror, jeg er færdig, men der kommer lidt meget her på, så jeg er lidt bange for, at den har taget noget af. Men det er lige meget. Den er sådan helt våd, den her. Ned i boksen med den. Nu skal vi til noget mere spændende. Noget af den her. Og det er første gang, jeg skal til at bruge den, så jeg skal bare lige få det her af. Få det lige af. Sådan. Så fik jeg lige det af. Se lige. Skal jeg have noget af den der på. Det er lidt glimter. Kan man se det? Det glimter er rigtig flot. Så man kan se det. Jeg kan lige noget det her på heroppe. Sådan jeg ikke er så blå her. Jeg ved ikke, hvad farve det er, men jeg er blå der. Så skal jeg lige bruge den der igen. Jeg sagde, at jeg ikke ville bruge den mere, og jeg heller ikke kom til det, men det gør jeg alligevel, for jeg kan ikke se sådan her ud. Det blev bedre. Alt muligt glimmer, der kommer i sengen. Alt for meget glimmer her. Fint nok. Hvorfor kommer det bare ned fra basten? Prøver jeg lige den her brune en. Med glimmer på. Det gør det meget pænt, men jeg skal nok lige have taget lidt Det var det for den her. Nu tror jeg bare, at vi skal tage at bruge den her. Ej, hvor bliver jeg bare pæn. Så skal jeg lige have den her på min pensel. Så putter jeg lige på. Sådan der. Så skal jeg have den her læbestift på, og hvis jeg skal være ærlig, så kan jeg slet ikke finde noget på læbestift på, men nu prøver jeg. Se lige. Jeg håber heller ikke, at jeg brækker den ligesom den her. Men jeg reparerer den igen. Men jeg vil helst, jeg tror bare, jeg gør sådan her nu.
Det er første gang, jeg faktisk er god til det. Det blev flot. Det blev det flot. Nu skal jeg lige bruge den her. Så. Nej, jeg får den i åben. Den kunne jeg åbenbart ikke åbne. Så skal vi lige prøve lidt af det her. Og det var sådan noget børnemakeup, så det er ikke sådan noget rigtig godt noget. Det har noget her, men det er godt, men jeg synes ikke, det er særlig godt, når sådan noget børne noget. Det virker ikke så godt. Vi starter med den her. Det er den her pensel. Det er dem der, det er ikke så gode. Men nu prøver jeg. Prøv lige at få noget her. Nu er det blå. Gør det der overhovedet noget? Og den gule. Altså den gule. Det er ikke særlig godt, det her. Ligesom læbepomade for på øjenbrynene. Det blev flot, men det er sådan noget grættet noget, sådan det er ikke særlig godt at have på. Synes jeg ikke. Jeg putter den ned igen. Hvad skal vi nu prøve? Jeg tænker på sådan en her fidus. Der står det her på den. Kan man se det? Kan man se det? Jeg ved ikke, om man kan. Jeg ved ikke, hvad det her til. Men jeg prøver det her på. Smager det bare lige ud. Det dufter helt mærkeligt. Herpå. Ja. Den virker ikke særlig godt. Så. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet den her nu. Det tror jeg ikke, vi har. Men nu gør vi det igen, hvis jeg ikke har prøvet den. Så tror jeg, vi skal bruge den her katte, men den er bare for sød til at bruge. Jeg bliver nødt til at bruge den. Men jeg bliver ikke nødt til det, men jeg bruger den her i stedet for. Den kan jeg bedre lige blive brugt til det. Og den lille. Okay, det var meget. Se. Det er alt for meget. Jeg er nødt til at finde det her af. Ej, det er alt for meget det her. Alt for meget. Ej, det skulle jeg ikke godt. Ah. Det er så meget der. Så lille dyb. Sådan der, lige der på spidsen. Se nu. Nu er jeg pæn. Det her skal nok lige være lidt af. Ej, hvad blev jeg bare pæn i dag.
Godt, så putter jeg lige den der ned igennem. Der. Sådan der. Den her blev lige lidt for pæn til at bruges, men skal vi lige sige farvel til, at den her ikke blev, at den blev brugt nu. Den er så sød. Lige se den. Jeg er nødt til at lige se den, før den blev brugt. Kan I se den? Og så herom. Og herom. Nu bruger jeg den lige lidt. Så. Se, når vi den glemmer her på. Ej. Det var lige for meget. Er det ikke glimt på kameraet? Er det ikke det? Nej. Nok er det, for det har jeg glemt i hvert fald. Nu er min kat næsten ødelagt. En lille kat. Sådan er det, når man bruger makeup. Ned med den. Katten siger farvel til, at I så med på den her video. Og vi ses i næste video. Eller hvornår.